Dette er Børsens tårn, kendt for dens 4 draghatter. Børsen blev opført i 1620'erne som handelsbygning. Børsen blev bygget med nederlandsk renæssancestil. Børsen bliver ejet af Dansk Erhverv. Dette er Christian den 4. Christian den 4 var en krigskonge og førte mange krige mod Sverige. Christian den 4 var også kendt for mange af sine bygningsværker. Christian den 4 blev kronet i Vor Frue Kirke. Christian den 4 fik omkring 23 børn. Der var 2 dødfødte.